M. M. Ja. Y. Z. X. W. E. R. U. I. Ja. Hvad så, Christine? Dronning. Christine, hvordan er den stavet til det? Og hvad skal dronningen hedde? Det er D, hvis du finder D'et. Du finder D'et. D. Og så R. R. Og O. O. Og N. N. N, N, N. Ja. N. Og så et mere N. Okay. Og så I. I. Og N. Og G. G, G, G. Ja, det betyder dronning. Hvad så farfar? Skal vi prøve det? Mm. Nej, konge. Konge, ja. Mm. Så er det K. K. Og O. O. Og N. N. Og G. G. Og E. E. E, E. Ja, der er. Hvad så med Anita? Skal vi prøve det? Nej, prinsesse. Prinsesse? Er det vi skal også stave til Snehvide. Skal vi tage til Snehvide? Så er det først S. Nej, vi skal ikke stave mere. Nå, godt. Så slutter vi stavningen på denne gang. Så. Ja, så kom vi så langt. Hvad med den lille prinsesse, der ligger der? Er hun ikke ved at være sulten? Jo. Hvad skal hun have at spise? Jeg tror, hun vil gerne have et kylling. Ja, men det er også... Jamen, det er også... Jamen, det kan jeg godt. Det er også ved at være færdig nu. Nu tager jeg det lige ud her. Sådan her, værsgo. Så kan du lige give den lille. Au. Det brænder min finger. Ja, så skal du lige besvå. Sådan er en gaffel, og jeg skal lige have en kniv. Ja. Jeg tror også, nu begynder du snart at skrige den, Bette Prinsesse, fordi nu er hun rigtig sulten. Jeg skal bare finde en kniv. Kan du knive og finde en kniv? Kniv er det at finde en kniv. Oh. Hvad kan det være dernede i? Er der en kniv dernede? Nej, det er der ikke. Du kan ikke bare lege, du har en kniv. Prøv at høre. Christine, jeg har en god idé her. Den her, den kan bruges som kniv. Okay. Yes. Så kan den bedte få noget at spise. Kan hun godt lide kylling? Mm. Hun vil gerne have alt kylling, så vi ikke får noget. Skal hun så have noget mælk til? Nej, jeg har desværre ikke noget mælk. Nej. Jeg har altså appelsinjuice, det kan jeg. Det tror jeg godt, hun kunne lige tænke sig lige at få lidt appelsinjuice også. Ja, så finder jeg lige en kop. Men så siger bare, lille prinsesse, du skal ikke skrige. Nej, men der siger vi lige til hende. Du skal ikke skrige, lille. Ja. Det kan være, du kan bruge den her som kop. Har du fundet en kop? Godt. Ja, den kan du bruge, ja. Så kan du hælde juicen op i også. Skal hun så lige have en ren blæ på dig? Ja, det tror jeg. Kan du lige skifte hende? Har du en blæ? Ja, det har jeg. Bare en på bæreværelset. Kan du skifte hende, konge? Ja, så skal du lige tage hende ud af sengen, ikke også? Okay. Jeg lugter til hendes numse. Lugter lidt? Puha! Hun lugter lige af pukker. Ja, går du så ikke lige ud og hente en blæ til hende? Jo, så du kan skifte hende. Ja. Så skidt jeg. Vi leger bare det, at det var blevet. Ja, skal vi ikke det? Jo. Ja, hun er godt nok den anelse våd nu. Det kan jeg godt se. Og så slukker vi lige for kameraet, mens vi skifter blæ, ikke også? Ja. Kan vi sige det? Ja. Kan du så ikke sige hej hej? Hej hej.
vinke.